Ja, vi vil løse den her opgave. En funktion f er givet ved f af x lige med 2x i tredje minus 6x i anden minus 12x plus 1. Og så bliver vi bedt om at bestemme en ligning for tangenten til grafen for f i punktet p 5, f af 5. Så jeg åbner et notefelt. Og så starter jeg lige med at skrive en kort tekst, så jeg ikke bliver trukket et point for det. Vi definerer f af x i t i en spejr og finder tangentens ligning ved tangent line. Så åbner jeg et matematikfelt ved at trykke Ctrl M eller Command M på Mac. Og hvad skriver jeg? Så skriver jeg f af x, kolon lige med 2 gange x i tredje, minus 6 gange x i anden, minus 12 gange x, plus 1. Trykker Enter, så bliver det udført. Går herop, og så skriver jeg tangent line, parentes, f af x, komma, og x skulle være lige med 5. Sådan. Og så får jeg, at den giver mig svaret 78x minus 349. Og det skriver jeg jo lige i en konklusion. Så jeg skriver tangentens ligning er y er lige med 78x minus 349. Husk at skrive y er lige med foran. Det er jo facit, så det highlighter jeg lige ved at gøre den fed. Sådan. Og det var så den opgave.